Hej, Sian. Hej. Har du det godt? Ja, det har jeg. Dejligt. Jeg vil gerne bede om 7 Happy Meals. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag sidder vi altså med alle gutterne. I dag skal vi altså lave en spisekonkurrence video. Derfor har vi valgt at gøre det med Happy Meals den her gang. Det simpelthen går ud på, det er, at vi skal altså se, hvem af os, der kan spise en Happy Meal på kortest tid. Vi har altså lavet det her før på Mads' kanal, hvor vi skulle spise en Thai box hurtigt. I dag gør vi altså med Happy Meals, og vi har altså undersøgt lidt, hvad er verdensrekorden på at spise en Happy Meal hurtigt. Så skal vi altså. Det ligger altså på 15,2 sekunder. Ja, Tobias Møller. Det er meget muligt at være Tobi, men det er altså ikke det, man står i. Han har den på 15 sekunder fuldstændig hjernedød. Drenge, hvis I kan slå den i dag, så giver vi sgu en Happy Meal. Skal vi ikke sige det? En Happy Meal, den består altså af en cheeseburger eller hamburger, en lille pommes frites, en lille cola, nogle æbler, og så har vi altså lige puttet en lille bonus ned i, som I får at se i videoen. Okay? Okay. Hvis du gerne vil have flere videoer med gutterne her på kanalen, så må du rigtig gerne smide den her video et kæmpe stort like. Husk at blive subscribe på den lille røde knap, det er fuldstændig gratis. Skal vi komme i gang? Ja, vi er klar. Vi har simpelthen en Happy Meal til dig her. Er du klar? Bror mand, ej det spørger om jeg er klar. Jeg er født klar, bror mand. Hvordan har du det? Jeg har det godt, fordi jeg sætter mækken på bordet. Kun ærligt, ikke? Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har fået Happy Meal. Nej, men det er også længe. I kan godt se julelysene i øjnene, de begynder bare at glænde dem. Da jeg ville fik jeg altid lige sådan en boks her, altså 5 cheeseburger. Lige med madpakken, eller? Disgusting! Verdensrekorden er på 15,2 sekunder. Du er jo nok en af favoritterne her i gulvet til at spise hurtigst. Stony. Ja. Det fede svin. Og jeg går efter verdensrekorden, mand. 14 sekunder, jeg holder den allerede. 14 sekunder har jeg den, så vi er done. Jeg skal bare ikke havne på en sidste plads. Ja, så må du altså selv bestemme, hvad for nogle taktikker du bruger, hvad du tager først og så videre, ikke? Jeg er pisse nervøs. Min taktik er, at jeg tager burgeren, og så putter jeg ned i colaen. Så slår jeg her, åbner svælget, og så drikker jeg hele burgeren i en slug. 3, 2, 1, go! Er der pikkes i? Er der pikkes i? Der er pikkes i. Bro, man kan jo ikke tid til det der jo. Ja. Der er burgeren. Så er det gang med burgeren. Og der er burgeren. Okay. Og så er gang med burgeren der. Sådan. Den kører. Uden mig. Trykker den til den ud. Okay, du starter simpelthen med æblerne. Sygt nok. Det går stærkt det her. Det er eddermame med en mand, der vil fremme livet det der. Vi går også i gang med burgeren her. Mads. Kom så. Tag nogle solide bidder. Tobi, du er så vild. Ja. Han kører med et stonetræk i min. Sindssygt. Okay, du går fandme. Okay, du er virkelig langt allerede. Du går stærkt der. Warm. Er de gode? Mm. Er de stadig varme, ikke? Nej. Wow. Den dypper altså tingene i colaen. Du putter altså dressingen på bolden der. Det er det burger. Ja, det er brødderen. Mm. Ja, det er godt. Jeg tror, at han kravler rundt på gulvet hernede. Hvad så, drøjer? Jeg er så blød. Åh. Det kunne ikke mere. Fordi han er faktisk færdig med burgeren om én bid cirka. Jeg må godt køre det der. Du har lavet næsten en pande med profetter på mig. Det ser godt ud. Så er det burgeren, Han deler noget over to og dypper den. Du har set at drikke det. Nej, mener du det? Han vil drikke det. Jeg har aldrig set noget lignende det. Hvad fanden er du laver, drøjer? Ja, hvad er du laver, mand? Godt kørt også, du snart falder med æblerne, kan jeg se. Åh, de klamme de her æbler, hvad sker? Nej, nej! Hvad er det, har du fået noget? Spis dem, spis dem! Så er der profetter over det hele. Ja, han kører dem ned. Simpelthen cirka halvvejs nu. Du skal have lidt sundt også, Tobi, ikke? Du skal have noget sundt. Ja, der er jo æbler til dig. Godt med. Han er halvvejs igennem burgeren. Den skal tømmes. Han suger den simpelthen ud. Nej! Tak kæft, hvor går langsomt, mand. Man kan se, at der er nogen, der tager låget af. Og der er andre, der suger. Oh my god. Altså, det er sygt, jeg har set det der. Du drikker burger, profetter og sodavand på samme tid. Kom nu, bro! Hurtigere, mand! Hurtigere, mand! Hurtigere, profetterne. Du mangler så lidt, mand. Så er det slutspurten, vi går ind til. Den er åben. Ja. Du drikker ham simpelthen burgeren. Bum. Sæt muligt, det der. På min gaffel. Så er det ligesom havgrød, nu er den helt blød. Ej, drøj. Den der pikkel, den skal ned, Mads. Nej. Jo. Ned. Du skal spise pikkelen. Ned. Ja, ellers tæller jeg ikke. 2 æbler tilbage. Kom så. Nej, jeg har. Nej, jeg har. Hvad får den æbler? Slut. Åh. Jeg har det. Færdig. Og skal vise din mund. Stop. Ja, tak.
Du er godt klaret, Mads. Du er godt klaret. Du er godt kæft. Hold kæft, mand. Det gik hurtigt, jeg følte. Hvordan synes du, det gik? Jeg tror, jeg får en anden plads. Jeg synes, det gik udmærket. Det irriterer mig rigtig meget, at jeg havde så fedtet hende til sidst, så jeg skulle den der. Der tabte jeg lige 5 sekunder der. Det irriterer mig. Men ellers så synes jeg, det gik rigtig fint. Holy shit. Det gik stærkt. Det gik stærkt. Hvordan føler du selv, det gik? Det var hårdt. Tak for det, Daddy. Vi ses. Ja. Nå, jeg blev helt overrasket ved æblet her. Yes. Ja, helt vildt. Hvordan gik det på? Det var fint nok. Fuck, det smagte godt, men det var lidt nøjende at drikke cola i burgeren, ikke? Øj, drøjer! Holy shit, det gik stærkt. Det var altså i orden, det der. Det gik fandme stærkt, det der. Det var i orden, drøjer. Det føles som om, det gik fucking langsomt. Shit! Til jer, der kender mig rigtig godt, du ved ikke også? Jeg hader at spise hurtigt. Jeg er det langsomste menneske til at spise i verden. En kamel er lidt langsommere. I forhold til, men altså... Holy shit, jeg hader at spise hurtigt. Jeg hader bare at trykke mad ned i munden. For mig, der er mad, det er ikke noget, der bare skal spises. For mig, der er mad, det er noget, der skal nydes. Okay. Hvordan var det? Ja, du ser ikke helt okay med i hvert fald. Jeg skulle tage lidt ud. Legetøj med os. Ja, ja. Det er jo ligesom kinderæg, og så starter med at spise alt det kedelige, og så får du simpelthen... Men skal vi lige se, hvad for noget legetøj har du fået? Jeg tror, det er det samme. Så er det sammen. Nej, hvad? Det er sådan en... Hvad er det? Jeg ved ikke, men det er for dig. Ja. Alle de andre har åbnet dem her. Nu vil jeg også se, hvad jeg har fået. Vi er alle sammen på det samme. Er det ikke sygt? Virker det her? Altså. Det er slet ikke sjovt. Fedt! Jamen lad os komme ind til afgørelsen. Drenge, så blev vi simpelthen færdig med den her video her, og hvordan synes du, det gik? Vi står foran som en stående, ikke også? Det lyder simpelthen ikke sjovt. Det bliver spændende at se, om nogen af jer har slået verdensrekorden. Det finder vi ud af lige om lidt. På sidste pladsen med 4 minutter og 36 sekunder. Jonas. Jeg kom ud til os, prøv at blande af sådan noget sodavand. Det gik fucking hurtigt. Jeg drak det bare. Jeg var den, der lavede det vildeste content i den her video. I skulle se ham, han tog af burgeren, proppede den ned i sodavand. Den opløs, tog en ski og spiste det, så de ukkede. Ej. Man stod der, kunne spise 10 af dem på den tid. På 6. pladsen kommer Oscar, så kommer på 5. pladsen, der kommer jeg. 4. pladsen kommer Jeppe. På 6. pladsen kommer Oscar, så kommer på 5. pladsen, der kommer jeg. 4. pladsen kommer Jeppe. 3. pladsen med en tid på 3 minutter og 13 sekunder. Kommer Mads. Jeg vidste, du er så dårlig. Nu står lige mellem Toby og Benji. En førsteplads med 1 minut og 50 sekunder. Benjamin! Benji! Benji, han tager sig sejren på den her. Hvis det er, du har lyst til at udfordre gulden i at æde en halv minut hurtigt, så er vores rekord altså 1 minut og 50 sekunder. Hvis du kan slå den, ja, har jeg en gulden Instagram. Husk at gå ind og følge den. Står lige her og send den til os derinde, hvis du har noget griner at fortælle os. Tusind tak, fordi I har set med. Og vi ses bare i næste video. Vi ses!